I Billedbladet i denne uge hylder vi Ole Steffensen med et stort minde ekstra. Den folkekære og dygtige tv-journalist blev kun 63 år. Læste store portræt og de rørende mindeord fra vennerne. Vi mindes også prins Henrik. Det er nu et år siden dronningen mistede sin elskede mand, og han er stærkt savnet. I bladet i denne uge får du også to dejlige interviews med Emma og Mathilde fra årgang 0. Læs, hvad de laver i dag. Vi giver dig selvfølgelig også alt om badehotellet og Billedbladets store tv-blad. Rigtig god fornøjelse og rigtig god vinterferie fra Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.